Mindestenen i Tågerup. Den 9. april 1940 blev Danmark besat af tyske tropper. Nu kom de fem onde år. I løbet af krigen voksede den danske modstand, og frihedskæmpere organiserede sig i grupper til kamp mod den tyske besættelsesmagt. Den 5. maj 1945 overgav de tyske tropper sig i Holland, Nordvesttyskland og i Danmark til de allierede styrker, og Danmark var atter frit. Natten mellem 28. og 29. april 1943 blev et engelsk bombefly skudt ned af tyske jagermaskiner her i Tågerup. Hele den 7 mand store besætning blev dræbt. 2 af de ombordværende blev slynget ud af flyet, men de 5 forsvandt med flyet ned i mosen på dette sted. Disse 5 englændere blev i april 1946 hentet op fra flyvraget og fik en officiel begravelse på Reerslev Kirkegård, hvor gravstedet er bevaret som et markant mindesmærke.